her Enoch Energiunak. Jeg er rigtig god energiingeniør. Når det suser ind i vinduerne, bliver det hurtigt koldt i stuen, og så bliver den dejlige dame sur. Derfor holder en klog mand på varmen og får skiftet de gamle vinduer ud med nye, flotte energivinduer. Det er nemlig klog. Trænger dine vinduer også til at blive skiftet? Se, hvor nemt du kommer i gang på godenergi.dk.